Horsens er Danmarks 8. største by, og vi arbejder på at etablere AC Horsens som fast bestanddel af Superligaen. Vi tilbyder skræddersyde sponsorater, og virksomhederne har mulighed for selv at påvirke indholdet og opnå lokal, regional og national eksponering. Vores klub er bygget på og drevet af vores værdier, ydmyghed, sammenhold og hårdt arbejde. Hvis du er interesseret, så kommer vores salgskonsulenter gerne forbi til en kop kaffe.